Hvad for, noget, man? Hvad for noget, man med din værter, Sofia, Brown og BK. Velkommen til. Det her er som sagt del 2. Yes. Så øh, hvis ikke jeg har lyttet til del 1, så gå ind og gør det. Og så tænker jeg bare, at vi øh, fortsætter fra Hvor vi slap. Yes, vi var i gang med nogle øh, spørgsmål. Nej, vi ringer faktisk til Sofias ex. Åh oh, nej. Men øh, det var spørgsmålene, vi, øh, hvis, hvor vi slap sidst. Jeg tænker bare, at vi tager det næste spørgsmål. Det næste spørgsmål er, hvis der går flere timer før man svarer? For det første skal vi lige clarify, at der er to forskellige former for ikke svaret. Der er left... Hvad, nu, man left, left, on red. Left on red, yeah, ja. Versus ikke har åbnet beskeden. Altså hvis man har en lang arbejdsdag, og du slet ikke har set beskeden, eller render rundt og laver et eller andet, eller faktisk er sammen med nogen, og gerne lige vil være til stede. Altså, nej, nej. Ikke noget der. Jeg føler, at det der med at læse den, den er lidt hip som haps. Jeg har for eksempel... Øhm, så jeg har der nogle folk... skal lige lide, som om det er fyre, men der er folk, der har skrevet til mig, mens vi har lavet podcast. Så har jeg lige åbnet den, og jeg kommer først til at svare, når vi lige er færdige, eller når jeg har tid. Dem, der skrev det her, var faktisk piger, der var sådan, at fyre ikke svarer mig, øhm, men de har åbnet og set den. Hvad skal jeg tænke? Hvad, hvad synes du, når du kommer til fyre? Lad mig så vente den om her. Det, altså, jeg har det sådan med det. Det er fair nok, du ikke svarer med det samme. Forstår du, hvad jeg mener? vi er som, vi har et liv. Jeg, jeg, jeg forventer ikke, at øh, dobbelt text, ligesom efter et minut. Men det, der er et 100% red flag, og det kan ikke diskuteres på nogen område overhovedet, det er, hvis jeg sender dig en besked. Du har ikke tid til at åbne den. Du har ikke tid til at svare. Men du kan godt lægge noget op på din story. Hvad, hvad, er det for noget? Forstår du, hvad jeg mener? Åh oh, ja, yeah. nej, det, jeg kender. Altså, den holder slet ikke, fordi der er der ikke noget, der hedder om, jeg så ikke din besked. Prøv en gang at høre her. Du går ind på appen, og, og, går forbi alt, der hedder noget med mig at gøre, men så poster du noget på din story. Forstår Ej, du, hvad jeg mener? Ja, ja, Nej, nej, no go. Altså, 100 Jeg har det der med. Og jeg tror, det her det er faktisk noget, flere af os piger lægger mærke til. Og det er, når en fyr har set, set din story, men ikke svarer dig på din besked. Det er... Ej, det, altså, det kan virkelig få mit pis i Altså sådan virkelig. Igen, der kan også nogle gange være nogle grunde til det, men, men det er virkelig noget, drengen som piger lægger mærke til, hvis du har set hendes story, men du har ikke svaret på hendes besked. Ja, altså eller, det, eller eller skrevet hele dagen, eller over det var. Det, det er des... noget, vi lægger mærke til. Det er helt det samme herovre. Er det det? Er helt ja, helt 100 procent. Men også bare det der med, tager lang tid, før man svarer. Overordnet set, hvis du har en partner, ligesom, du skal jo svare dem på et eller andet tidspunkt. Og man føler lidt, at man har, sådan et, der, man har et ansvar, når mm. du er sammen med en, at du skal svare dem på et tidspunkt. Så der burde heller ikke gå for lang tid, fordi vi alle sammen kender godt det der med, der er en eller anden vis person, man gerne vil, man skriver med, der betyder lidt mere end andre. Mm. Så vil man gerne have, at de svarer ofte lidt hurtigt. Lad os nu sige, at du har noget med en person, og de ikke svarer. Og når de så svarer, så svarer de ikke øh, fuldt, men de svarer sådan halvt, halvt. Yeah. Så er det bare sådan lidt givetum overhovedet. Så det der med at svare tiden, hvor lang tid det tager at svare, det, det viser også lidt med, øh, hvordan du, personen har det med dig. 100 procent. Altså det er det der med at ligesom føle, at personen er engageret. Mm. Jeg tror noget, man lægger mere mærke til, som jeg lægger mærke til, det er, at man skriver meget sammen, og man svarer hinanden hurtigt, og den lige pludselig vender. Ja. Det, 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 det er ligesom der, den, øh... altså jeg tror, jeg har, jeg har for eksempel snakket med folk før, hvor at de generelt er dårlige til at svare, eller langsomt til at svare, men hvis, hvis man ligesom har været det fra start, og igennem hele relationen, så tror jeg ikke, man lægger lige så meget mærke til det, fordi okay, men det er fordi, han er, typen, han er ikke typen, der sidder og, og skriver, eller sidder på telefonen hele dagen. Færre nok. Hvis du starter relationen ud med, at øh, personen svarer dig efter to minutter, eller relativt hurtigt, og samtalen bare du ved, kører flydende, og fra den ene af til den anden, svarer ikke særlig hurtigt. Øhm, lidt akket stemning, du ved. Så, så tænker man, okay, der er sket et eller andet. Sådan galt. Og så trækker man sig. Det gør jeg i hvert fald. Så trækker jeg mig. Jeg gider ikke at bruge min tid og energi, hvis man kan mærke, okay, du øh, måske ikke øh, lige så interesseret alligevel længere. Også fordi jeg har datet folk, som er en del over end mig. Ja. Øhm, og der kan jeg 100% mærke en forskel på, at hvis jeg dater en, der er i slut 30'erne, Versus er det er der en, der er i sluttyverne Jeg ikke på telefonen lige så meget Som mm. dem, der er lidt yngre og, øh, og der er ikke lige så mange skattebas Og øh, hjerter og sådan noget Så det er sådan tror Jeg tror mere, man skal tage stilling til, hvem det er Og hvis man opfører sig på samme måde Fra starten af relationen til senere hen Så er det fair nok Okay, så lad mig lige stille dig det her spørgsmål Hvis du har en øh, Flirt, øh, kæreste Hvad nu det kunne være? Mm. Hvor lang tid er for lang tid? At de ikke svarer dig? Hvor lang tid skal der gå, før du tænker, færre nok? Og hvor lang tid skal der gå, før du tænker, okay, ved du hvad, han gider mig ikke ham mere? Altså, jeg, jeg, tror, jeg har den holdning, at lad os sige, hvis man ikke svarer en hel dag, ja. det er færre nok. Men så synes jeg faktisk, at det er meget fedt, hvis man får den der besked om morgenen, eller whatever, sådan, hey, øhm, jeg er på vej hen til, lad os sige, hvis man skal skyde podcasten en hel dag, og oh, hey, jeg var vågnet i dag, mega spændt, jeg er på vej over for at skyde podcast i dag, øhm, så jeg kommer nok først lige til at svare i aften, eller sådan et eller andet. Altså sådan, det synes jeg faktisk er et godt udgangspunkt, at, man, at hvis man ikke svarer en hel dag, en hel dag, det synes jeg sådan, det er, det, det er sgu for dårligt. Men jeg synes, det er færre, hvis man bare lige pointerer. Jeg kommer ikke lige til at være på telefonen i dag, bare lige så du er opmærksom. Øhm, så pigen ikke går, og, eller drengen for den sags skyld, går og overtænker hele dagen, hvorfor han ikke svarer. Mm. Hvad sker der? Er der noget galt? Mm. Altså jeg, jeg tænker, som du selv sagde, hvis, hvis du allerede har gjort vedkommende klar på, hvordan dagen kommer til at forløbe, og ligesom, du ikke har tid, fordi du har noget, du bruger tiden, og, sådan, tiden til, at du ikke kan skrive og svare tilbage, så er yeah. den i orden. Men hvis du bare ligesom ghoster hele dagen, og så skriver det til sidst, ja, så, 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 føler jeg det er red flag. Hvis en person, altså hvis du lægger stories op hele dagen, mm. og ikke har svaret, mm. eller skriver en hele dag. Nej, nej. Det, det, kan du godt glemme. Sådan, sådan done. Så er vi done. Kæmpe red flag. Yeah, er vi yeah, enige om det? Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg gider ikke spille min tid. Altså sådan har jeg det virkelig. Mm. Altså, without sounding arrogant, altså sådan, der er der en, jeg kan ikke engang sige det der. Det hun prøver at sige. Det hun prøver at sige. Der er masser af andre, der vil give hende den opmærksomhed, du ikke giver hende. Er det ikke sådan noget? Jo. Ja. Så det er sådan et, hvis jeg skal prioritere min tid og energi på dig, så skal, så skal det også bare gå igen. Ja. Altså. Jamen, det er også helt fair. Det, skal ikke kun gå i en vej. Det er interessant. Yes, det, synes jeg, nogenlunde, vi var enige om. Vi bare tage det næste. Ja, lad gøre det. Så, så er der en, der skriver her, og jeg citerer. Hvis man snakker flabet til sine forældre, den, den tror jeg lige, vi snakker lidt om i... Vi det snakker lidt om i det lidt, ja. Ja, men vi kan godt tage den. Jeg kan godt lige starte... Nu, nu tager jeg mig selv som eksempel. Hvis jeg skal have en pige med hjem, hvilket jeg, aldrig har gjort før, det har, det har... du er, aldrig nej, haft en pige med Nej, nej. nej. Mener du oh, det? Skal, skal, jeg, jeg forklare, hvorfor jeg ikke har det? Okay, hvorfor? Okay. Årsagen til, at jeg ikke har haft en pige med hjem, det er bare fordi... Altså, man tager en pige med hjem, fordi det er den pige, du tænker, du skal... Forstår du, mener? Giftes med. Giftes med. Så du kan ikke sidde og... Fordi, okay, tænk, <laughs> Nej, lad okay. sådan her. Nu, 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 nu skal vi ned og tænke helt logisk. Common sense, forstår jeg, Shababs? Common sense, common sense. Fordi hvis du tager en pige med hjem, og mor og far se, det her det er bla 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 bla. Bum, så går der lige en måned, så er I ikke sammen mere. Eller I er ikke en ting mere. Så kommer der en ny pige med hjem. Hvis du bliver ved med at tage en pige, en pige, bum, ny, ny, ny. Det bliver useriøst. Forældre siger ligesom, din forældre kommer til at sige til sidst, hvad, hvad er du for en? Du tager en ny pige, du kan aldrig, altså, så, så, så når du ved, den her pige er the one, så tager du med hjem. Ikke før. Ik altså, jeg vil, sige, jeg vil sige, at jeg har faktisk jeg har faktisk oplevet før, øh, tror jeg faktisk, at to omgange, hvor jeg er blevet inviteret med hjem mm. til forældre, eller til noget, hvor jeg faktisk har sagt oprigtigt sådan, det er virkelig ikke, fordi jeg ikke har lyst. Jeg vil bare gerne først være 110 sikker på, at det skal være os, før jeg gør det, for ellers synes jeg faktisk, det er decideret respektløst. Mm. Jeg synes, det er respektløst at tage dig hjem og, og skabe en relation til en anden persons familie, mm. øh, og få et... Altså det kan jo være, at man har sindsykemi kemi, og den familie bare bliver mega hype på. Altså hver gang øh, man kommer hjem, så spørger, så spørger mor og til, øhm, til til mig for eksempel. Ja. <laughs> øhm, så, sådan, ja, så jeg føler også, at den går begge veje, at man skal heller ikke tage med hjem, mm. hvis man ikke er seriøs omkring det. Men giftes. BK giftes. Altså, jeg kan da godt tage en fyr med hjem, hvor jeg tænker, ved du hvad? det her er det seriøst, eller vi kan godt blive kærester. Jeg behøver ikke at skulle giftes med ham. Jamen, Sofia, nu er sagen den, at det er også dig. Det er jo dig. Jeg siger bare, <laughs> Nå, hold op, ja, ja, Jeg siger bare, hvad hedder det, jeg skal ikke sidde og tale mulige piger med hjem, og så er det bare lige en, Nå, men, det her det er potential uh, girlfriend material. Jamen, mor, du skal møde hende, spild tid. Spild af tid, lige udsagt, fordi hvis jeg ved, til dem af jer, der lytter med og ser med, det er ikke helt det spørgsmål, vi fik, men det er også lige, vi afrunder lige den her, og så, så, tager vi det spørgsmål der. Men i hvert fald, jeg føler bare sådan, at hvis, hvis det ikke er the one, altså hvis du ikke engang har, du ved, at I er blevet enige om, okay, vi vil mere end det her, hvorfor skulle du tage det med hjem? Det spiller tid jo. Fordi jeg kender fra mine egne gutter, og deres erfaring, hver gang de tager en pige med hjem, så går den bare galt, fordi så, er det, så ender det med ikke at blive den person, som bliver deres kone eller et eller andet. Okay, kone er måske lige lidt hissig. Jamen, det, nok. jeg synes, du kørte den altså den flip. Det er lidt his, det er Ja, hi... er, det er hissigt. Det er, lige nok, men jeg føler bare, at når du tager en pige med hjem, så er det fordi, det er, you mean serious business. Det er sådan der, hvor du tænker, this is the one, fordi du tegner viser til dine forældre. Men hvis du ikke er sikker på, at det er vedkommende, du skal have, glem det. Sådan har jeg det. Ja, altså, jeg, jeg tror, jeg tror også, det handler om, øhm, om alder. Fordi jeg har for eksempel ikke haft nogen... Jeg har ikke introduceret nogen til familien. Mm de sidste to år, mm. siden min, min tidligere øh, hvor vi var sammen i fire år. Øhm, og det har jeg ikke, fordi jeg føler, at hvis jeg introducerer nogen nu, så er jeg også bare i en alder, hvor det er sådan lidt... Altså, sådan, hvor familien bliver nødt til at tage det seriøst, fordi man måske begge to er i en alder, hvor der kommer måske ikke alt for lang tid, før man skal have børn, måske en ene frær, whatever. <coughs> Men jeg føler, at når du er teenager, eller når du er sådan ung, så tror jeg, at det er sådan meget naturligt, også fordi hvis du bor hjemme, så det handler meget om alder. Hvis du tager en, hvis du er min alder, 4 år gammel, og tager en med hjem, så bliver det sådan antaget som om, okay, der er noget seriøst her. Uh -huh. Hvis jeg er 17-18 år gammel, og tager en øh, med julefrokost, fordi at man som voksen har livserfaringen godt ved, okay, det her bliver nok ikke den person, Sofia ender op med, så er det også fair nok, hvis man to måneder efter kommer tilbage, og det gik sgu ikke. Altså det kan du godt, det vil du godt give mig ret i. Men, men jeg tror også, at vi kommer fra to vidt forskellige altså, miljøer. Altså, sådan, ja, 100%, ja, det, 100 procent. Ja, jeg ved bare, at hvis jeg gjorde det, min far ville kigge på mig og sige, at du er totalt useriøs som hvad du har gang i? Du sidder og henter folk, piger med hjem, du ikke engang ved, ligesom. Forstår du, mener? Mm. Så. Men, men vi, skal ikke, øh, vi skal heller ikke gå helt sydlands. Spørgsmålet var egentlig bare om, øh, hvis vedkommende var flabet til sine forældre. <laughs> var, det, der, den var det, startede? Det, var det, og så gik den hele ind. det er fint, det er fint, det er fint. Det er fint. Nå, lad os øh, tage næste. Skal vi, skal vi svare på den, eller skal vi bare tage næste? Nej, uh, altså, jeg tror, vi kan godt uh, opsummere og ligesom sige, ja, det er det. Mm. Det er det, ja. Okay, fair. Så har vi uh, næste, og det lyder således. Hvis man er gode venner med sin eks. Oh no! Oh shit. Oh yeah. no! Oh, jeg gør something for this. Lad mig lige starte ud her. Der er ikke noget, der hedder, at man er gode venner med sin eks. Hvad for noget, man Må jeg lige sige noget? Ja. Altså, jeg snakker i telefon med min eks hver dag. Og prøver jeg at prøver, at, det er det, det faktisk sygeste af det hele. Ikke? Ved du, hvor mange gange... Det er så meget, flæk, Ved du, hvor mange gange, jeg har ligget hjemme med jeg har datet, og så har jeg siddet og steget telefonen hjemme med min hæs, mens vi har oh, er der en, der kan forklare mig, hvad der foregår ja, her? men af respekt, så tager jeg altid på højtaler. Så, så, så de gør. Okay, se der er noget, jeg ikke helt forstår. Mm. Vi er enige om, at X betyder X. Er vi enige om det? Det er en person, der var der, men de er der ikke mere. Hvordan kan du sidde? Nå, nah, den holder ikke. Nu, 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 nu fortæller jeg lige fra mit eget perspektiv. Så længe personen har X i deres ligesom, biografi for dig, så er den ikke længere. Der er ikke noget, der hedder, at man er venner med sin eks, fordi, lad mig fortælle dig noget, der er din eks har haft en eller anden gnist, Forstår du, hvad jeg mener? Og den gnist kan altid komme tilbage, hvis I begynder at snakke og snude. Og den kommer tilbage, for I falder begge to i med begge ben, hvis den anden begynder. Uh, så, ej, kan du ikke lige komme over til noget? Ja, kom over til hvad? Og så skal der alt muligt andet efter. Jeg, jeg kan huske, at mig, der mig og min eks, vi gik fra hinanden. Der havde vi ligesom den der, vi er bedste venner. Vi kommer til at holde den som bedste venner. Og det, og det troede jeg faktisk oprigtigt, vi, vi kunne. Men jeg vil give dig ret i, det fandt vi meget hurtigt ud af. Og over en længere periode, det kunne vi ikke. Så... Øhm Altså, der var der sgu mange gange, vi har vi faldet i, og så videre. Øhm, nej, jeg tror også, jeg er nået frem til et punkt nu, hvor at jeg kan ikke være bedste venner med min eks. Men jeg har... Altså, sådan, nu har vi en virksomhed sammen. Så det er altså også bare business, og man skal... Og, og så derudover, så for eksempel med øhm, podcasten her, der havde jeg forskellige spørgsmål til mig. Jeg ved, der, der er bare ting, som, som hvor jeg godt kan bruge hans hjælp, og så synes jeg ikke, det er unaturligt, at jeg ringer og spørger min tjeneste, eller høre hans, om hans mening i forhold til et eller andet. Jo, jeg burde, burde måske ikke lige uh, sidde og hygge snakke med ham i en time, som vi gjorde førhen om, omkring uh, alt muligt uh, <laughs> random shit. Um, men altså, jeg synes godt, at man stadig kan have et forhold til sin eks, <coughs> hvor man kan ringe og sige, hey, kan du huske, um, kan du huske da vi var ude og besøge den der fjord der, hvor var nu den lå? Har du stadig telefonnummeret, har du stadig telefonnummeret til den der guide? Det var nok det mest for en, der sagt nogensinde. Men du ved, hvad jeg mener. Det, det synes jeg altså godt, man kan. Det behøver ikke, altså man behøver ikke et forhold til sin eks, hvor at man er ude i, at man har blokeret hinanden, man ikke kan nogen kontakt, eller altså ekstrem nok. Der kan jeg godt føle dig lidt. Man kan selvfølgelig godt være på bølgelængde mm. med vedkommende, fordi I begge to er stadig mennesker. I elsker hinanden til et vist punkt. Mm. Men så er der også kun det. Der er ikke noget, der hedder, om vi skal lige se de... Lå, se. Fordi der er en grund til, at I gik fra hinanden. Se, nu, nu, nu snakker jeg ikke for, fordi der er selvfølgelig nogle, der er businesspartner nu med dig selv. Du er mm. businesspartner med din øh, eks og sådan noget. Det, det, er en anden ting. Men det der med, at man begynder at mødes som venner, der det kan ikke bare være venner. Fordi der da I mødte hinanden i starten, der var I ikke bare venner jo. Nej. Der, der skete noget. Altså, der er et eller andet, du kan lide ved ham, og han kan lide ved dig, der gjorde, at I bare ikke kunne være venner. Så hvad får dig til at tro, at I kan være venner, efter I har slået op? Den går ikke, for der, den går bare ikke. Det er red flag. Glem jeg, jeg, vil sige, at jeg giver dig ret. Og ja, men jeg kørte, jo i, jeg kørte jo i over et år, og hvor jeg sådan alle, eller de fyre, jeg har snakket med på det andet tidspunkt, har sagt, min bedste ven er min eks. Mm. Og det er sjovt, fordi de, dem, som min eks snakkede med, mens, altså i det halvandet år, vi har været var fra hinanden, den min eks har snakket med, dem jeg har snakket med, har vi begge, begge, sagt til de personer, vi er altså rigtig gode venner, og hvis du ikke kan acceptere det, så kan vi ikke indgå et for... Altså det har vi faktisk sagt til folk vi har, har datet eller ses med. Øhm, og, og jeg synes faktisk, at folk har været relativt forstående over for det, men man kan sige, så er det nok også, fordi jeg har været i startfasen. Men let's be honest, hvis det var omvendt. Hvis der var en fyr, jeg var rigtig glad for, at kom, han kom og sagde til mig, by the way, min bedste veninde, det er min ex og øh, vi snakker næsten i telefon hver dag, og vi ses stadig. Nej, det skal jeg ikke være en del af. Okay. Der, det, og jeg giver det ret, fordi som sagt, der har været en knis på et eller andet tidspunkt, jeg ved godt, at man kan have en gnist, der dør ud, men der er stadig, så længe den har været der, så vil der altid være mulighed for, at den komme tilbage igen. Mm. Altså, sådan en gnist, den dør ikke bare. Altså, du. det, her, det er måske et dårligt eksempel, men jeg føler, det, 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 er godt. det, er måske et eksempel lige nu, der giver mening. Når du har et sterinlys, du tænder sterinlyset, du puster det ud, gnisten væk. Kan du ikke tænde sterinlyset igen? Jo. og så, jamen, altså, altså, forstår I? <laughs> altså, så, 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 så brænder den, som den gjorde før jo. Og det er det, jeg mener med gnisten. Den kan sagtens komme i et splitsekund, så... Hey, for rundt af, den af. Selvfølgelig, man behøver ikke at være uvenner, fjender med sin eks. Men det der med, at man er bedste venner, det kommer an på businesspartner, det er en anden ting. Men det der med noget helt andet, som der mødes igen og sådan noget. Red flag. Hvis jeg skal, hvis jeg skal have noget med en, og vedkommende siger, jamen, jeg ser sted med min eks, der skal være en rigtig god forklaring. Ellers er det bare at mm. det der red flag. Yeah. Fordi så ved jeg ret. stadig, at de, de laver ting og sære om bag. Jeg giver det ret. Især fordi, at, jeg, at det, det, det ved jeg på første hånd, at det gør man sgu. Mm. Ja. Nå, nå, det, det var du noget om, eller hvad? Næste spørgsmål. Ja, okay, næste spørgsmål. <laughs> Hvis man har en snapscore på over en mil? Ja. Yeah. Ja, ja. Og det er sjovt, fordi mig og mine veninder, altså jeg har faktisk ikke på Snapchat som sådan, jeg tog den her med øh, nogle andre veninder, sådan, fordi de pointerede for mig, hvorfor det var et red flag. Og det, og det, jeg fandt ud af, det er, at piger, piger tjekker det faktisk. Jeg har faktisk venner der går ind og tjekker, nu har jeg sendt ham den her snap. Og hvor, hvad han hans på her starten af dagen, og hvad, hvad er hans han hans slut på dagen. Fordi så kan de ligesom se eller forholde sig til, hvor mange snapper han egentlig med. Og hvis, hvis den rykker sig sådan der, så tænker man, okay, men så har han, snapper han med rigtig mange piger. Det, jeg har aldrig gjort det, fordi jeg forstår ikke det der Snapchat, og jeg snapper ikke med fyre. Men det er, altså, det er seriøst en ting. Oi boys, hør I, hvad jeg hører? Hva, <laughs> Vidste du det ikke? Hvad er det for noget FBI, CIA, CIA type shit, vi har at gøre med her? Så I sidder og holder øje med vores snaps, score <laughs> Ja, det gør de. Hvad, er, ude, man? hvad er det for noget, mand? Altså, jeg siger bare ikke... <laughs> alle jer, der går op i det... Jeg siger, alle jer piger, der går op i det... I har selv en snapscore over en mil. Her, Så jeg, nej, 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 det er fab... Nej, men jeg tror ikke kun det en ting er snapscoren. Ja. Men det er det der med, om hvis du har lad os sige, en, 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 vis snapscore start på dagen, og den bare rykker gevaldigt, uh. virkelig, virkelig hurtigt, så er du jo bare på i, at du snapper med rigtig, rigtig mange. Og størst den tiden, hvis du er en good-looking, sweet guy, og din snapscore har nogle syge sving på kort tid, det er ikke alle gutterne, du snakker med. nej, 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 den kan du ikke. Det er facts. Og du kan se hvor du vil, bare for at redde din dreng noget. But that's facts. Du sidder ikke og snapper med 20 forskellige venner. Du har ikke 20 venner. Der er i hvert fald 15 piger der blandt, Så jo, det er relevant at holde øje med den snapsko. Jeg har aldrig gjort det selv, for jeg er ikke på Snapchat. Men jeg forstår godt min girls derude. 100 procent. Oi boy, skal jeg lige redde jer her alle sammen, så I ikke mister jeres skal. Jeg siger bare, i det boys group der er der ting, der går ned. Forstår du? Og jeg kan love dig for, nogle gange kan man sidde med drengene og bare sende snap til hinanden i flere timer. Bam, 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 bam. Se, hvor meget man kan sende i træk, forstår du? Man mm. sender, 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 sender sig. Så det der, det er løgn. Jeg har selv gjort det med min dreng, <laughs> hvor vi har sendt snap til hinanden i timevis, uden at stoppe, for at se, hvem der vil stoppe så Den, der stopper, er en pussy -agtig. Så det, kan okay. ikke, det, er ikke, altså, det ikke 100% rigtigt, det du siger. Men, prøv man har ligesom i sådan nogle scenarier, altså jeg ja, siger ikke, det er alle, mm. but 99%, sorry to say. Altså, drenge, de er bare lusket. Jeg kan. siger ikke, at... Vi andre ikke, altså, ja. men, men, men altså sådan... Og jeg, jeg forstår i hvert fald godt, det, at det er noget, som... Jeg siger ikke, at man decideret kan sige, du er fastlået som en red flag, at jeg skal holde mig fra dig, fordi din snapscore er på en million. Det, det synes jeg er et, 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 et dårligt <coughs> udgangspunkt. 100%. Altså, så skal man lige lære personen at kende først. Du kan ikke øh, bedømme ud fra det. Men jeg synes 100%, at det er noget, man, man måske lige kan, kan tænke over. Altså lige... Altså, hvorfor er den det? Har han 30 forskellige drenge, han snapper med, eller er der en masse news, der kommer ind der? Altså, det kan også være, fordi vedkommende har haft snappen lige siden tidernes morgen, siden de fik Snapchat overhovedet, og det kan være flere år tilbage, fordi den app har været der langt til efterhånden. Men jeg plejer altid at sige, hey, if a snap score is over a million, you better hit the hell, bro, fordi hun har travlt. Altså, <laughs> de der piger, ikke? Hvor der snap uh, score er over en mil, deres telefon ligger på bordet. Hver, hver sekund, bum, så popper der en notifikation op. De har travlt så, Hvad får der til at tro, de svarer dig? Brothers, dem af jer, der ser med derude og lytter, hvis din snapscore er over en mil, så skal du måske tænke to gange, før du begynder at gå helt ind i det, du troede, I havde. Okay, nu kører vi fuldt power der, men same here girls. Og som sagt, tricks fra mine veninder. Husk at se, hvad hans snapscore er. Start på dagen og tjek, hvad den er slut på dagen og så tror jeg, vi afslutter her, så går vi videre til næste, ikke? Ja, lad os gøre det. Lad os gøre det. Men det er kært, det hun siger. Æ, at personen er opmærksomhedskrævende. Okay, der, har, der vil jeg faktisk sige, man skal, man skal altid huske at vende den sådan her. Hvorfor er personen opmærksomhedskrævende? Mm. Du ved, har, har personen nogle, altså sådan nogle, nogle, personal issues, der ligesom gør, at de for eksempel har rigtig, rigtig dårlig selvtillid, øhm, og har behov for en anden bekræftelse for, for, folk. Du ved, der er mange grunde til det. Jeg tror, man skal blive nødt til at se, se på det på den måde, hvor man tænker, hvorfor har personen behov for opmærksomhed? Er det et grundlag, som man egentlig synes er fair nok, og man føler, man kan arbejde med? Eller er det helt ud af skid, og man tænker, sådan, det, der, det er red flag, det er toxic, det kan jeg simpelthen ikke forholde mig til. Også fordi jeg føler også, at alle mennesker, alle mennesker er meget forskellige, og der er nogle fyre, der godt kan håndtere en opmærksomhedskrævende pige, og så er der bare nogen, som er som gerne vil have den der lille mus, der sidder nede i hjørnet og ikke siger et pip. Altså, og heldigvis er vi alle sammen meget forskellige og vil have forskellige ting. Mm -hmm. Men hvis du, kan, hvis du kan håndtere en opmærksomhedskrævende pige, som ikke er det af at decideret dårlig altså sådan, ikke gør det med vilje, men måske har nogle issues, så synes jeg, det er fair nok. Men så længe man ved, hvor man går ind til. Altså jeg siger bare, hvis jeg har en... Øh en, øh, en pige, hvor vi har et eller andet. Hun må gerne være opmærksomhedsskrevende for mig. Hun skal mm. ikke bare, hun skal ikke sidde og være opmærksomhedsskrevende for andre fyre, for det, det er ikke dem, der handler om, det handler om mig, forstår du, hvad jeg mener? Så ligesom, hvis pigen er opmærksomhedsskrevende, for hun vil gerne have andres fyres opmærksomhed, hvad, hvad er det for noget? Det, det, så, så begynder jeg at tænke sådan, hvad, hvad har hun gang i? Det er red flag, vil jeg sige. Men hvis hun altid vil have min opmærksomhed af hey, green flag, fordi så vil hun, forstår du, så hun interessere mig. Mm. Så jeg tror, at den, der er to faktorer til den. Der er to forskellige sider. Der er dem, der gerne vil have din opmærksomhed, og så er der dem, der er sådan, prøver at få andres opmærksomhed. Endda når du er til stede. Den, den, den fucker jeg ikke med. Og så er der dem, der vil have begge. Der er på Der er så mange piger, især nu til dags med, med sociale medier og sådan noget, altså sådan, der er så mange piger, der bare har... At det, det bunder ikke i, at, at man personligt har behov for, du ved, en vis, dreng, vis anden drengs opmærksomhed, så, men, men, det er det der med at ligesom få at vide, at du er god nok, mm. som du er. Eller for, altså sådan, fordi at social media i dag er så fucked op når det kommer til piger selvtillid. Den bliver fuldstændig ødelagt. Og derfor er der bare nogle piger, der føler, at de har både behov for, for din opmærksomhed som, som partner, eller fløjt, eller whatever du nu er, men de har på en eller anden mærkelig måde også behov for andres. Ikke fordi, at det er en, en en personlig gevinst fra dem, men bare en generel ting, ligesom at få at vide, du er flot, du er sød, du har karisma, du er nice, whatever. Altså, sådan, man kan godt ville begge dele. Der er uenig. Altså, jeg siger bare ikke, hvis du har en, en, du har en person, I har noget, eller I, I sammen, hvorfor skal du have opmærksomhed for andre? Hvis du har issues, du har, nogle, altså, du har et selvtillid, Jamen, det kommer også an på, hvilken slags opmærksomhed vi snakker. Hvis det er det der med anerkendelse for andre, ligesom, ser jeg godt ud og sådan noget. Altså, fair, du har dine piger, der kan fortælle dig, om du ser mm. godt ud. Samme med boysene. Drengene kan fortælle. Altså, lidt mere med drengene. Vi, vi siger bare, bror, du ser godt ud. Færdig slut. Forstår du, hvad jeg mener? Men, mm. men det der med... Du altså for mig, hvis, hvis jeg havde en, en, en dame, hvor hun skal sidde og have opmærksomhed for andre fyre, for at de skal fortælle, hun ser godt ud, er det ikke nok, at jeg siger, at hun ser godt ud? Der er den gale, føler jeg. Men altså, jeg, jeg, jeg kan godt give dig ret. Jeg tror, for jeg tror mig bunder den i, at, øhm, at jeg ved, hvor dårligt selvfølgelig rigtig mange piger har nu til dags. Altså, jeg, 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 tror, ikke, jeg tror, at der er rigtig mange fyre, der ikke forstår, hvorfor. Og jeg tror, hvis man ikke forstår, hvorfor, så er det det største red flag. Mm. Men hvis man sætter sig ind i, hvorfor, så tror jeg, at man vil have nemmere ved at, at få en forståelse for det og arbejde med det. Men overordnet set, ja, kan jeg give dig ret i, der er nok lidt et red flag, hvis man har behov for bekræftelse for andre fyr. Mm. Men der er er så altså også nogle gange, hvor at der er nogle andre grunde bag det. Jeg føler bare, at det red flag, hvis det har noget, alt andet med dig at gøre. Du vil have en for dig selv? Jamen, altså, det, <laughs> Eller al selvfølgelig vil du det, det ved jeg ikke, jeg Jamen, det er det, altså, jeg føler, som jeg ser, bare får lige at runde af. Hvis hun vil have andres, andre fyrs drej, boys, den er, den er til jer, okay? Dem er jer, der lytter og ser med. Hvis din dame vil have opmærksomhed for andre fyre end dig selv, endda når du er til stede, brother man, hvad laver du? Find din far, find den første øh, der ud. Hun, hun, er ikke interesseret i dig, bro. Altså, det, red flag, okay? Point blank, period, man. Punktum. Punktum. Lad os, Next uh, question. lad os hoppe videre. Okay, det er det faktisk det sidste spørgsmål af dem, de spørgsmål, vi har fået. At tage på boys trip, selvom man har en kæreste. Den er lidt mere rart dig der. Okay. Jeg har faktisk et meget simpelt svar. Hvis du synes, det er et red flag, så er det dig, der er et red flag. Simpel. Hvis du <coughs> synes, det er et red flag, så er du selv et red flag. Fordi så har du trust issues. Og, så, og det er ikke noget med ham at gøre, det ikke noget med den tur at gøre. Hvis det er et red flag, så er det fordi, at jeres forhold enten er toxic, eller at du har som serious trust issues. That's just a fact. Det synes jeg ikke engang er noget at diskutere. Ja, for hvorfor, hvorfor kan man ikke tage på boys trip? Men jeg vil så til gengæld også sige, at jeg kan godt forstå, hvis hvis man så, det er jo så igen det der med, hvis forholdet er toxic, hvis du har været hende utro før, eller hvis hun har en grund til at være ukomfortabel omkring det. Hvis forholdet er toxic, og du har førhen bevist, okay, du kan ikke være sammen med drengene, når jeg ikke er der, uden at opføre det ordentligt. Du kan ikke ud af det blå have en, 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 kæreste, som er fuldstændig fantastisk, og behandler dig godt, og der er no issues, <coughs> og så lige så snart han vil på en tur med drengene, så øh, så, altså, så bliver du sådan... ja for sådan et ejerskab over bliver blive lidt possessiv agtig og siger sådan, nej, hvorfor skal du det? Hvorfor skal du være sammen med dem? Hvad skal I lave der? Altså, så, så er det dig, der er red flag. Så er det mm. intet med den tur at gøre. Ja, ja, ja piger, jeg ved, girl, girls trip, mm. de er hissy. Der er ikke noget, der... Altså, I ved, at de får opmærksomhed fra fyre. <laughs> så det er, måske, det er måske derfor, du siger det. Fordi så, som man også skal gøre det okay, at girls tager på deres trip. Det kan godt være. Fordi... Altså, boys trip, det kan også godt være, at de måske går for noget med nogle piger eller sådan noget, men man ved girls trip, når I er nogle veninder, der ser godt ud alle sammen, og I, går går et eller andet sted hen, I ved, I får opmærksomhed. Så måske er det kun derfor, du siger, at det er i orden med drenge også. <coughs> altså, hvis jeg et forhold, er et forhold. Et forhold så opfører man pænt. Men jeg ved, at der er da nogle piger, som måske lidt laver den der, inden man tager afsted. Mm. What happens in London stays in London. Og, jeg, altså, og det, ej, altså, der var jeg faktisk alene. Nu, nu har jeg blevet roasted nok mm. i det her afsnit, okay? Jeg er altid været trofast, okay? Jo, hva, hvad mener du med H det der? Hvordan har du altid... Hører vi ikke, hvad Rune sagde lige i det sidste afsnit der? Nej, Rune har aldrig været kærester. <coughs> Jamen, han, han sagde da, at det, I, I, var nogenlunde tæt på eller alt Nej, men det når jeg er. Der er noget, nåede I aldrig til, jo. Fordi, nej. Så skulle du lige gå som det. Er det. det. Jeg, når, jeg, er trofast. Men, for... Vi, get me, altså. Hvordan er du trofast? Grunden til, at jeg også er svær ved at nå til det punkt, hvor jeg kommer i et forhold, det er fordi, at hvis jeg er i et forhold, så er jeg typen, så hvis jeg for eksempel er til en fest, og der er en fyr, der, der snakker til mig, eller prøver at få min opmærksomhed, så vil, jeg gerne, så vil jeg gerne være forelsket nok i min kæreste til, at jeg bare tænker på ham i det, andre approacher mig, og så har jeg, sætter jeg mig selv som en flue på væggen og tænker, hvordan vil han have det med den her situation endnu? nu? Er det sådan, hvordan skal jeg agere? Og, altså sådan, forstår mig ret. Jeg føler, at altså, jeg, jeg går virkelig meget op i respekt, mm. og, og, ikke at være dogmatisk at tage på boys trip, det er ikke et red flag. Er det det, du siger? Overhovedet ikke. Hvad med girls trip, så lad os vente den Jeg vil sige... Igen, jeg... altså, jeg, altså sådan, hvis, hvis, en, en fyr eller en pige, som er et red flag generelt, tager på en tur, og, har, og man tænker, at der er stor sandsynlighed for, at de ikke kommer til at opføre sig ordentligt, så jo, mm. så er det måske, skal man være lidt mere opmærksom omkring det. Men, men det er ikke et, et generelt et red flag at tage på boys trip. Hvordan fanden kan det være et red flag, Prøv, jeg skal aldrig nogensinde have en kæreste, der kommer og siger til mig, ej, du må ikke tage at rejse med pigerne. Hvorfor? Jamen, fordi det vil jeg ikke have. Altså, og, hvis, og hvis han har en reel grund, så er det fordi, at der er nogle problemer i vores forhold. Og det har ikke noget med turen at gøre. Mm. Det var faktisk virkelig godt sagt, det der. Det kan du faktisk ikke sige noget imod. Det, det må jeg give dig. Det, det er lidt sådan en trust issue. Altså, jeg tror, vi er nogenlunde enige. Jeg føler ikke, at det er et red flag eller noget Nej. problem overhovedet. Men øh, ja, det var alle de spørgsmål, vi fik fra jer derude. Yes, og nu er vi jo så nået til øh, det sidste øh, dilemma her, og det var faktisk øh, noget, jeg lige tilføjede her sidste sekund, fordi der var en af jer følgere derude, som skrev det her som lidt eller et øh, lidt et spørgsmål. Ikke? Den vil jeg faktisk rigtig gerne have, at du, at du starter med, fordi jeg har ingen idé om, hvad jeg skal sige til det her faktisk. Dilemmaet lyder således. Hvilket red flag synes I bliver sat meget fokus på hos det ene køn, men ignoreret hos, jeg ved det, modsatte køn. Jeg kan starte med en. Jeg ved ikke, om den er, den er lidt mild. Tøjstil. 100%. Fordi en dreng, han kan base... Ja, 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 lige, ja, præcis, ja lige præcis, ja. ikke? Lige præcis. Se, bedøvende, men jeg har styr på det her over. I hvert fald. Altså, tøjstil. En, en dreng, fyr, hvad enten du er, okay? Det er det samme. Nej, det er det faktisk ikke. Men ja, lyt. Kan tage det på, han vil din dame vil aldrig nogensinde sidde og kommentere på, jeg synes, du har lidt for stram bukser på. de der shorts, er det ikke lidt for korte? Nej, det er der ikke noget, der hedder, fordi du er en dreng. Men en pige til gengæld, tøj, de har på, kan gå ind og begynde at forstyrre drengens, øh, hvad hedder det, hvad han vil have, hun skal have på og sådan noget. Så kan der godt begynde at komme konflikter om, men jeg synes ikke, det der det er noget, du skal have på, og det, det viser lidt for meget og sådan noget. Er du ikke enig der? 100 procent. Altså, mm. ikke noget der, 100 procent. Oh, jeg har en rigtig... Du har dem. Jeg har en rigtig hisse i en. Dem af jer, der ser med og lytter øh, derhjemme, I har bare holdt fast i siderne, for den her, den er krog. Oh, nej. Body count. Body count. Og det. Ah, ah, må jeg lige stoppe det der? Ah, nej, fordi vi piger tænker også over det. Hva, altså, prøv, når jeg snakker med mine veninder, og jeg skal høre min ny fyr, mm. så siger de også, så kan pigen godt fælde, og min veninde godt finde på at sige, ej, og han har kun været sammen med 10, eller 5, eller du ved, whatever. Og, sådan, og så, så fortæller man det ligesom, som, at det er et, et positivt asset ved ham. Men vi kan også komme og sige, at han er så <coughs> sød, og vi har så god kemi, og vi har det mega fedt sammen, men han har været sammen med 100. Og så, og så kan man legit have en diskussion om, hvorvidt man har lyst til at date den person. Så jo, vi piger, vi kører den også. Men jeg vil gerne give dig ret i, at det, det bliver sat ned på på en anden måde. Men når det kommer til, at man skal starte en relation eller begynde at date en person, så tænker at vi piger os over det. Altså jeg er altså det der med, at der, der er et eller andet noget, man siger. En nøgle, der kan åbne mange låse, det er en mesternøgle. Men en lås der kan blive åbnet af mange nøgler, det er en dårlig lås Forstår du? Det er det, jeg mener med, det, det er noget, man siger. Jeg ved ikke, mm. om jeg sagde det helt rigtigt. Dem af jer, der lytter, også, ser med. I kan rette mig ned i kommentarerne. Det der, det er bullshit. Jamen, det, det det det, man hører jo. Ja. Jeg siger ikke, at jeg er enig med det. Men, <laughs> men det er altid været det der med, altså nu, når jeg følger med på de sociale medier, mm. hvis en pige bodycounter for altså højere et eller et andet, så er hun ikke det værd. Men en fyr, det er okay. Det er ikke det, jeg siger. Det er bare sådan... Det, Nå, det er sådan, det, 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 det er det Jeg til. føler, jeg føler at det er sådan ja. nu i, i uh, Today's Society-agtigt. 100 procent. Men man ja. giver dig ret. Men jeg, men jeg tror 100 det der med body count og... Øhm Altså, ja, vi tager det altså som et flag, men jeg tror, der er, der er lidt mere fokus på det fra fyreside side af. Så mm. jeg tror, body count og det der med påklædning, 100 procent. Og jeg føler, at så kan man jo også vente om at sige, at hvis det er et problem fra, fra personens side, så er de også et red flag. Mm. Hvis en fyr ikke vil date dig, fordi han mener, at øh, du har været sammen med for mange, det synes jeg også, det er et red flag. Mm. Så er du ikke investeret nok. Så jeg tænker, at øh, det var meget simpelt. Det øh, påklædning og, øh, og count, Det er nok umiddelbart ud til i forhold til altså, society, hvad de tænker, ikke? Altså overordnet set, ja. Men jeg føler, at også er andre, vi ikke lige kunne komme på lige nu. Det kan være, de kommer på et andet tidspunkt. Det ved jeg ikke. Men, øh, ja. Men jeg tænker, hvis der nu er derude, der har et eller andet, så skriv det meget gerne ned i kommentarfeltet, hvis I følger med her på YouTube. Øh, det, kan gad jeg faktisk godt vide. Altså, det, jeg tror, det er en hissig diskussion at have. Altså, der er... Der er, mange forskellige holdninger. Ja, der er i hvert fald delte meninger, det mm. tror jeg på. Ja, det var jo uh, alt for det her afsnit om uh, Red Flags. Uh, til jer, der ser med og lytter derude. Uh, vi håber, I nødte det. Vores første afsnit, var Første det afsnit. Aj. Altså, det er debut. Hvad hedder det? Podcast-afsnit, mm. det her. Vi, vi gjorde, det. <laughs> <laughs> vi gjorde vi, det. Det er gennemført nu, vi gjorde det. Og vi bliver selvfølgelig... Øh, altså, det har været meget nervepirrende. Jeg kan godt mærke, at fra da vi startede, øh, startede ud til nu, er jeg allerede meget mere komfortabel ved det. Okay. Øhm, det bliver lidt sjovt at se, hvor nervøs jeg i starten. Men, men ja, det er som sagt... Vi, vi starter på barbund. Det er helt nyt, og, øh, og det skal nok blive bedre for hver gang. Men vi håber selvfølgelig, at I gerne vil blive ved med at høre og se med. I kan som sagt følge med her på YouTube, og så vil der også være links til Spotify, så man kan høre lyd. Og så er der jo, så skal vi jo faktisk også til at indspille øh, næste afsnit her i næste uge. Og hvad, hvad kommer vi til at snakke om der? Jamen, øh, i næste afsnit, der skal I også spænde sikkerhedsselerne, for der snakker vi om, ingen ringer end hvem betaler på første date? Og den, den er grov. For jeg kan godt love jer, for jeg har noget at sige til den, og det tror jeg, Sofia har. Der er mange, der har noget at sige, for vi har også ja. snakket med andre om det jo. Ja, ja. Så jeg tror ikke, den der, den vil ikke gå glip af. Men i hvert fald, så, der, kommer, der kommer et afsnit hver søndag kl. 10 yes. på YouTube og så Spotify efterfølgende. I ved det hele. Men uh, tak fordi I så med. That uh, was a rap. Yeah. Jeg, jeg er stolt af os. Lad os gå, lad os gå. Og så 1, 2, 3. Hvad for noget? Skal, skal vi tage det? Okay. Ah, yeah. uh, uh, hvad for, for noget, noget man? Man? <laughs> <laughs> that's a rap okay. <laughs>